Ja, kære alle, det er en stor glæde for mig, at byde alle sammen velkommen til indvielsen af Langshusets nye fane. For de røde faner har siden 1870'erne været et symbol på arbejderbevægelsens idealer, mål og visioner. Så den gamle tradition, vi her på Langshuset viderefører, da vi sidste år valgte at bruge de penge, vi fik som pengegaver i forbindelse med 50-års jubilæum, til en ny Langshus 3F-fane. Det med at indvie en fane er ikke bare sådan en helt tilfældig ceremoni, som man sådan bare kan gøre sådan efter bedste for godt befindende. Nej, det er faktisk sådan en ting, som 3F har en helt køreplan for. Der findes faktisk et 3F-faneregulativ i den her lille pjece. Om lidt vil vores formandsformand, Poul Skov Christensen, afsløre fanen. Derefter skal vi synge jubilæumssangen Skiftende Tider. Og så holder jeg en lille tale og afslutter symbolsk med at banke et søm i fanen. Traditionen byder nemlig, at man skal banke 3 søm i fanestangen. Et søm for frihed, som jeg altså klarer, og et søm for lighed, som vores underviser Gunnar Jensen banker i, når han har holdt sin tale, og et søm for broderskab, som Poul Skov Christensen banker i, når han har holdt sin tale. Mens fanen så bliver sat på plads i faneholderen, synger vi så, når jeg ser et rødt flag smelle, og til allersidst, så er Langshus vært for en lille forfriskning. Ja, her er det store. Jeg tror, nu kan læse den tale. Langshusets nuværende fane, som vi ser herovre bag ved mig, er fra 1980, og den fik skolen, da vi byggede op og blandt andet fik indviet foredragssalen hernede. Fanen herovre viser SED's 4 grupper: industrigruppen, transportgruppen, byggegruppen og det grønne område. For neden står der Langshus, og for oven står der Viden er magt. Viden er magt blev taget fra den sang, som Carl Scharnberg skrev, der blev indviet Svendborgskolen, nemlig Dag efter dag, som Jens Christian også lige indledte med at spille. Og Viden er magt var et motto, man brugte meget i de år. Blandt andet har jeg en dia-serie liggende op på mit arkiv, som er det tilhørende lydbånd, hvor der står Viden er magt, og som omhandler SED's tillidsmandsuddannelse og hele FIU-systemet fra 1982. Hvis jeg også lægger mærke til gardinet her bag ved mig, jamen så er det også et symbol på, at viden er magt. Der blev nemlig holdt en hånd med en bog i, og jeg tror bestemt ikke, at det er en tilfældighed, at man har brugt den venstre hånd til at symbolisere en Carl Scharnberg sang med. Så da vi, den Almosetoft, forstanderen, som desværre ikke kan være her i dag, på grund af flytrafikken, og jeg skulle designe en ny Langshus-fane, valgte vi at genbruge Viden er magt mottoet. For at vise samhørighed med den gamle fane og med gardinet, som jo fortsat er her. Og for at signalere, at selvom vi ikke længere hedder SED, men nu hedder 3F, så skal der sammenhæng med vores fortid. Langshus-navnet skulle naturligvis også stå på den nye fane her, og 3F's logo skulle selvfølgelig være i midten. For at skabe en uniformitet også med den gamle fane, så har vi simpelthen lavet et fanespil heroppe, som er magen til, men som er specielt designet, så vi har 3F-logoet med på den nye fanehoved. Sidst, men ikke mindst, har vi også valgt at sætte vores motto, som vi brugte i forbindelse med vores jubilæumsbog, Tryghed, Læring og Fællesskab på fanen. Og vi mener jo, at det skal være det motto, som skal være hjælpe med at bære skolen fremad igennem de mange år, vi har foran os. Som Jan skrev i foråret til jubilæumsbogen, skolens fornemste opgave er tryghed, for trygheden er en nødvendighed for at kunne skabe læring og skabe et godt læringsmiljø.
Anker Jørgensen var også inde på noget af det samme i sit indlæg i jubilæumsbogen, nemlig at skolen skal være med til at fremme fællesskabsfølelsen i forbundet. Vores forbund hedder jo 3F, Faglig Fælles Forbund. Derfor vil jeg afslutte lige så stille mit lille tale her med at banke et søm i for friheden. Ja, for over 100 år siden, der var der nogle mennesker samlet til den samme ceremoni her, nemlig en faneindvielse i min gamle fagforening. Blandt de mennesker, som der var iblandt, der var min oldefar. Så det er sådan især for mig en rigtig stor ære at stå her også og skal være med til at indvie en fane. Den fane, der for over 100 år siden, der skulle indvies, det var ikke en fane, der bare var faldet ned på himlen, eller kommet af sig selv som en naturlov. Nej, det var en fane, som at de medlemmer, der var i den her lokale fagforening, de havde samlet ind til bidrag, det var 10 øre fra hver medlem. De her medlemmer, de ønskede, at der skulle være et symbol for kampen og for fremtiden for den her lille fagforening. De vidste jo godt, at det der med ordentlige arbejdsforhold, det er bare det der med at få brød på bordet. Det bare var en naturlov. Det var noget, der skulle kæmpes for. Derfor kom symbolet også til at være, eller det ord, der kom til at stå på fanen, nemlig ingen sejr, ingen kamp. Det var dengang. Så den fane blev et symbol for deres fremtid, og den måde, som de ville kæmpe. Den fane, den er nu i et skab. Den er sådan blevet lidt flosset i kanten. Den har fået nogle ar, den er blevet lidt mør, fordi den har naturligvis været ude og været forrest. Den er blevet afløst af andre faner. Men den blev et symbol for dem. Og jeg tænker sådan tilbage på min oldefar, der var med. Han stod godt nok ikke her, men han var i hvert fald med i forsamlingen. Så derfor er det selvfølgelig en meget stor ære for mig i dag, at jeg skal være med til at indfri den her bane, som der også skal symbolisere noget, blandt andet lighed. Det der med, at vi har et samfund, hvor der er lige muligheder for adgang til livet. Lige muligheder for et ordentligt og værdigt arbejdsliv. Lige muligheder for at få en værdig alderdom. Lighed mellem befolkningsgrupper. Lighed mellem køn. Og lighed i det hele taget i samfundet. Det er det, som den skal symbolisere, den her fane. Og ikke mindst i forhold til uddannelse og oplysning, at der skal der også være lige muligheder. Så kære fane, blandt de faner, der kæmper ærligt, blandt de faner, som der kæmper sandt, blandt de faner, der kæmper kærligt, blandt de faner er du nu i blandt. Så jeg vil banke søm i for lighed. Det var jeg jo god til. Man kan jo ikke lade være med sådan en dag, når man står og skal indvie en fane, som vi skal her, og drage nogle, tanker i forhold til det, der ligger forud for. Og jeg må sige, at det også er meget beæret og rørt over, at jeg kan få lejlighed til at stå her i dag og stå søm i Langsøhusets nye fane. Jeg startede min tillidsmandsuddannelse på den skole her i 1977, hvor jeg startede det 12 ugers opmål og forløb, som det var på dengang. Og siden er det så gået med en række forskellige andre FIU-kursusaktiviteter. Tiden var en anden dengang. Jeg var en anden forstander. Dengang hed forstanderen Otto Nielsen, og vi havde det meget omtalt, annex ude midt i gården, hvor der nu er parkeringspladser. Men jeg er kommet her på skolen igennem mange år, og derfor er det selvfølgelig meget ærefuldt at få lov til at være med her i dag. Vi synger en sang i dens folder af fremtiden gemt om vores fane, en af vores kendte sange. Vi synger om fremtiden, der er gemt i folderne, dels som metafor, men også som billede af, at hvor der er vilje, der er der også vilje til at etablere et stærkt fællesskab. Et stærkt fællesskab, der skal sikre vores medlemmer ordentlige vilkår,
ude omkring på arbejdspladserne og ordentlige vilkår i samfundet i øvrigt. Vores fællesskab, vores faglige fællesskab, det står for tryghed. Det står for tryghed for den enkelte. Det står også for muligheder. Vores faglige fællesskab har altid stået for, lige siden at vi startede arbejderbevægelsen, der er vores faglige fællesskab altid stået for viden. Og derfor synes jeg, det er så glimrende, at viden også er en del af jeres slogan i forhold til den nye fan her. Viden. Viden for den enkelte. Både så man kan være en aktiv spiller i det demokratiske samfund, og man kan kritisere, man kan være med, og man kan være med til at diskutere, og man kan forholde sig til alle de mange forskellige informationer, som man får hver dag, men også viden til at kan uddanne sig, viden til at være med til at forme sit eget liv. Jeg skal slå det sidste søm i for fællesskab, for tryghed og for viden. Og som det også står i en af de sange, der er blevet refereret her i dag, og som vi også har spillet, viden er også magten til at forandre, hvor vi bliver tvangsunderlagt. Også et billede fra historisk tid. Man prøver at tænke efter. Hvis det er sådan, at vi ikke ved noget, hvordan skal vi så gøre oprør? Hvordan skal vi forandre, hvis vi ikke ved noget? Jeg står i sidste så vi for fællesskab.